Parallaxemetoden bruges til at beregne afstanden ud til en stjerne. Det gør man ved at kigge på en stjerne i forhold til fjernere stjerner. Man måler jordens afstand til solen 2 gange om året. Oftest der bruger man middelafstanden, som ligger på 149,6 millioner kilometer, og som også bliver kaldet en astronomisk enhed eller en AE. Det man gør, det er, at man enten finder siden D eller vinklen Φ. Hvis man leder efter vinklen til Φ, så hedder formlen sinus til Φ er lige med 149,6 gange 10 i 6 kilometer. Og hvis man leder efter længden, eller siden D, som jo er det man gerne vil finde, da man vil gerne finde afstand ud til stjernen, så hedder den D lige med 149,6 gange 10 i 6 kilometer, divideret sinus til Φ. Ofte bruger man også en enhed kaldet parsec, og en parsec er et buesekund. Altså Φ lige med et buesekund lige med 1 divideret 3600 grader. Altså 1 parsec lige med 1 AE divideret sinus af 1 divideret 360 lige med 206,265 AE lige med 3,086 gange 10 i 13 km lige med 3,26 lysår. Parallaxen til stjernen Alpha Centauri er målt til 0,00214 grader. Det vil sige, at hvis man vil finde afstanden ud til stjernen, siger man D er lige med 149,6 gange 10 i 6 km, divideret sinus til 0,00214 grader, lige med 4,01 gange 10 i 13 km, lige med 1,30 par sekund, eller 4,24 lysår.